Og velkommen til den her video. I dag skal vi smage på noget slik. Og lad os prøve. Det ene hedder Freeze Street Candy. Og Takis. Og en Fanta. Og en Toggy Race. Og Skittles. Og det var alt. Og en Fanta. Så lad os gå i gang. Vi starter med Fantaen. Jeg giver den 9 ud af 10. 9 ud af 10. 9 ud af 10. Ja. 9 ud af 10. Og nu smager vi hvad? Dem her. Den her lille stang. Lad os smage. Vi kan ikke åbne det. Sådan det. Jeg starter. Jeg er den mindste. Jeg er anden. Vi kan ikke lige få den op. Sådan der. Jeg gør det. Det er sådan lyserød. Det smager sådan lidt ligesom jordbær. Lidt. Jeg giver den 8 ud af 10. 8 ud af 10. 9 ud af 10. Så er det Takis'ne. Så sådan her ud. Jeg har nok smagt den før. Tre, to, 1. Giver den 9 ud af 10. 9,5 ud af 10. 10 ud af 10. Så er der 2 ting tilbage, og den anden, en af dem er Skittles'ene. Vi tager bare lige nogle frem. Kan ikke engang gå mine frem. 2. Ja, vi kan sådan 2. 3, 2, 1. Rater den 9 ud af 10. 8 ud af 10. 9 ud af 10. Har vi en ting. Sidste ting, og det er den sjoveste ting. Nej, det er ikke den sidste ting. Det der. Det skal vi ikke smage. Ikke? Nej. Det er sådan derude. Og jeg fik også en god idé. Han fik en lille. 3, 2, 1. Mm. 8 ud af 10. 10 ud af 10. 7 ud af 10. Okay. Tak for den her video.